Hej skytte, og hjertelig velkommen til din klaverjant Vicky Tarot. Inden vi går i gang, så vil jeg lige starte med at sige, at det her det er en generel læsning. Og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så skal du klikke ned i hjørnet og sende mig en besked, og så finder vi ud af det. Jeg vil gerne starte med at sige tusind tak for alle de dejlige beskeder, der er kommet i min inbox den sidste måned. Og tusind tak, fordi der har været så stor opbakning til det arbejde, som jeg lægger gratis ud hver eneste måned. Jeg har haft 21.000 besøgende på min Facebook-side. Bare her i oktober måned, og det er enormt rørende. Jeg har ikke engang været i luften i et år, så det vil jeg gerne takke dig for. Uden dig, så var det her ikke muligt. Når det så er sagt, så vil jeg altså starte med at fortælle dig, at jeg har grebet tingene helt anderledes an i den her måned. Jeg fik i sommer, eller ikke fik, jeg købte nogle nye tarotkort, det gør jeg jo en gang imellem. Og det er The Green Witch tarotkort, og dem har jeg altså ikke arbejdet med før. Og jeg bruger ikke bogen, det er bare så du kan se, hvordan de ser ud. Så får du altså også budskaber fra livets visdom, hvor jeg trækker nogle gode råd til dig. Og du får en krystal fra krystalenglene fra Doreen Ritchie. Og så får du altså også et par kort fra Lenormand af Gyldne Drømme. Når det så er sagt, så synes jeg bare, at vi skal se at komme i gang, for jeg har virkelig trukket mange kort, så det her det bliver en lang video. Og for at du ikke falder i søvn, så må vi hellere starte. På din bundkortsposition, der har du altså 5 mønter, og det fik du altså på hovedet. Og 5 mønter fortæller mig egentlig bare, at du kommer fra en periode, hvor du har følt dig udenfor i kulden. Det har været svært for dig at sidde herude alene. Fællesskabet er heroppe, og de er alle sammen om bålet og det varme bål. Og de står deroppe og sluder og kvider, men du sidder her helt alene, så du føler dig altså ensom, du føler dig udenfor for fællesskabet. Men fordi det ligger på, at du har fået det omvendt kortet, så fortæller det mig altså, at du er på vej ud af den her ensomhed. Du er på vej ind i fællesskabet igen, og november måned kommer altså til at være rigtig positivt for dig, kære skytte. Når det så er sagt, så har du altså fået stavenes knægt. I det her tilfælde er det en kvinde, der sidder på en hest, og hun er på vej fremad. Så du begynder altså at bevæge dig i den rigtige retning. Vi har kortet her, og der står village. Så du er på vej ind mod landsbyen, du er på vej ind til byen for at få dig et arbejde, for at finde kærligheden, for at finde din familie, men du er altså på vej til at finde dig selv igen. Vi har fuglen heroppe, og fuglen kommer med et budskab. Hvad er det for et budskab, at den kommer med? Det må du jo holde øje i din inbox, for der er altså nogen, der har noget, de gerne vil sige til dig. Hun har den her blomsterkrans på hovedet, så der sker altså en kognitiv forandringsproces med dig her i november måned. Der kommer altså virkelig til at være blomstring. Du kommer til at tænke anderledes. Du kommer til at tænke mere positivt og mere udviklingsmæssigt. Og læg lige mærke til den dejlige, smukke, lækre grønne kjole, hun er på. Grøn, det er håbets farve. Så du begynder altså virkelig at se håbet igen. Man har svært ved at se håbet, når vi har de 5 mønter. Men du er på vej ud af de 5 mønter. Du er ikke her længere. Du kommer fra de 5 mønter. Og nu er du altså på vej fremad. Og vi har solen heromme i horisonten. Og solen kommer med glæde og harmoni. Så tingene begynder altså at lysne sig for dig. Det begynder at være medgang. Og det begynder bare at være rigtig dejligt. Det næste kort, du har fået, det er The Witch. The Witch er også kortet, vi normalt kalder magikeren. Og heksen, hun står her ved at lave en heksebryg. Hun er ved at lave trylledrikken. Så du er altså ved at få balance i dit liv.
Og i det her tilfælde, der handler det altså om, at nogle gange, der skal man tage nogle chancer og gøre noget andet, end man normalt turde gøre, for at få magien til at ske. Så der er altså nogen, der, og når jeg siger nogen, så er det altså universet, der kaster sit tryllestøv ned over dig, så tingene begynder altså at lykkes for dig. Tingene kommer altså virkelig til at gå fremad og gå i den rigtige retning. Vi har ringen her, og når, hver gang man har en cirkel, så er man altså ved at afslutte den her cyklus, så du er altså på vej ind i den her nye begyndelse, og det er det heksen kommer. Hun kommer med den her trylledrik, så magien kommer til at ske. Vi har bærene, som handler om, at du bliver mere stabil omkring dit følelsesliv. Du kommer til at være mere rummelig, du kommer til at kunne rumme dig selv og andre bedre, end du har kunnet længe. Så har vi mønterne her, og mønter handler om økonomi og vores helbred. Så dit helbred bliver bedre, men også din økonomi kommer altså også til at tage en forandring mod det bedre. Og vi har vi har sværene på bordet, og svær handler om vores tanker, og det handler om at have det svært. Så det begynder altså at blive bedre for dig, og du begynder også at tænke mere effektivt, og du kommer til at blive bedre til at få sagt fra. Og stavene kommer og fortæller, at du bliver mere grounded og får mere jordforbindelse. Du har syv svær på din i omvendt, altså på hovedet, og det betyder altså, at du har været udsat for et svigt, eller du har været følt dig snydt tidligere. Men det er passé, det ligger i din fortid, og nu kan du altså bevæge dig fremad. Hvis jeg lige vender kortet, så kan du se, at vi har den her jæger, som har alle de her svær i ryggen. Så tingene har altså været svært for dig, og du har altså følt, at der er nogle mennesker, der har svigtet dig, som har vendt dig ryggen, som du ikke havde regnet med. Men nu begynder du altså at kunne bevæge dig fremad, fordi det ligger i din omvendte position. Så nu begynder nu kan du give slip på det gamle og bevæge dig fremad. Det næste kort, du har fået, det er seks mønter, og seks mønter er godt nok på hovedet, og det handler om balance. Så du er altså ikke helt i balance endnu i november måned, men det kommer der altså langsomt. Hvis lige jeg vender kortet om, så er der altså en, der kommer og giver dig blomster, og der er en, der kommer og tilbyder sig til dig. Så der kan altså godt være nogen, der giver dig et tilbud om et nyt arbejde. Der kan være nogen, der giver dig en kærlighedserklæring, men du fanger det simpelthen ikke, fordi når et positivt kort er på hovedet, så er det altså noget, der konflikter. Det er noget, du har svært ved. Det er noget, der er en udfordring for dig. Så du går altså glip af nogle muligheder. Åbn lige øjnene for de muligheder, der er omkring dig, fordi der er altså noget nyt arbejde eller en ny partner, der er villig til at ofre lidt for dig i horisonten. Så åbn øjnene og se mulighederne, skulle jeg til at sige. Du vil stadigvæk i november måned føle, at det er lidt op ad bakke. Vi har de 10 stave. Og 10 handler om en afslutning, og hvor der er en afslutning, er der altid en ny begyndelse. Men det er altså stadigvæk lidt op ad bakke. Du får altså stadigvæk nogle tilbagesmæk, de her efterskæld, som jeg kalder dem. Men bare rolig, fordi du har dit netværk i orden. Vi har den søde lille, det søde lille æren hernede, som kommer og giver dig, noget godt input, skulle jeg til at sige, hjælper dig på den her vej, om ikke andet kognitivt i forhold til din psyke, fordi du skal herop og sætte ild til alt dit brænde, som du har på ryggen. Så det bliver altså
Det bliver altså lidt sejt i starten af måneden, men ved, at det bliver bedre, som måneden ligesom ebber ud, fordi det er efterskæl fra tidligere. Det er stadigvæk de fem mønter, som du bliver påvirket af i starten af november måned. Så har du fået 9 mønter, og 9 mønter ligger også som en udfordring for dig. Så du har altså lidt svært ved at tage den her glæde ind i dit liv. Du har svært ved at acceptere, at tingene har ændret sig for dig. Jeg vender det lige om, så du kan se det. Vi har børnefamilien, som er glade og i harmoni, og manden her, han står stærk og sej, og har hænderne i siden. Han er endda klædt i de her hvide klæder, og hvid er symbol på en ny begyndelse. Og han står ovenikøbet i den her dør, så du har altså lidt modstand på at skulle påbegynde den her nye begyndelse. Hvorfor er det så svært for dig at åbne døren til noget positivt? Men det er ligesom om, at nu har du sættet fast i noget svært i så lang tid, at det er svært for dig ligesom at få vendt tingene til et andet perspektiv og åbne døren og træde ind i det her nye eventyr. Træde ind i dig. Vi har bygningen, og bygninger handler om dig, hvordan du har det. Og du skal altså ind ad den her dør. Så se, om du ikke kan åbne for det her univers. Jeg har trukket et ekstra kort til dig, og det er The High Priestess. Det handler om at stole på din mavefornemmelse, og stole på dit indre, og lytte til din indre muse, eller Gud, eller Gudinde. Stol på dig selv. Vi har heksebryggen her, og heksebryggen bliver dannet af kærlighed og omsorg over for dig selv. Så nær dig selv med noget omsorg. Giv dig selv noget opmærksomhed. Boost dig selv med de her positive affirmationer. Og så simpelthen husk at mærke efter og trække stikket. Hvad er det egentlig, jeg føler herinde i mit hjerte, i mit indre? Når det så er sagt, så har du fået skibet, og skibet kommer altså med en rejse, eller i hvert fald, hvor der er involveret en kuffert. Så du skal altså have pakket din kuffert. Måske du skal i sommerhus, måske du skal ud og rejse, men der er i hvert fald et nyt eventyr, der venter til dig, hvor du skal have din oppakning med. Det næste kort, du har fået, det er stjernekortet af stjernen. Når vi ser et stjerneskud, så må vi ønske, og hvad du ønsker, må du få. Og hvad er det så egentlig, du gerne vil have? Det kan være svært at finde ud af. Og særligt, når man så er i den her situation, at man vil gerne påbegynde den her nye begyndelse, men man tør ikke rigtigt, så gør dig nøje overvejelser. Hvad er det egentlig i virkeligheden, du ønsker dig? Er det kærlighed? Er det arbejde? Er det en familie? Er det studie? Er det whatever? Men så ønsk for det. Gør det klart. Og man har kun et ønske, så tænk dig nøje om. Og så får du 34, som også er fisken. Fisken er den her business forretningspartner. Den her, han kommer med vitalitet og vækst og overflod. Men for at forretningsmanden kan få alt det her ind på hans konto, så er han nødt til at gå helt ned i dybet. Han er nødt til at gå helt derned til bundens overflade, til bunden af havbunden hedder det, hvor det er mørkt og koldt. Og kaste et lys på, så du kommer altså også til at arbejde med dig selv her i november måned, og du kommer altså til at kaste lys på nogle mørke sider, men det kommer altså til at gavne dig langsigtet, og det kommer altså til at give overflod, det kommer til at give kærlighed, og det kommer altså i den grad til at give pote på et højere, personligt plan for dig. Og for nogen handler det altså også om, at der kommer ekstra penge i kassen, fordi man lige får kigget på nogle muligheder, man ikke var klar over, man havde. Det næste kort, du har fået, det er at give slip, lær at give slip. Så giv slip på alle de her bekymringer, og åbn dig
for alt det nye, der skal til at ske her i november måned. De syv dødssynder, menneskehedens destruktive karaktertræk. Du bliver, hvad du tænker, så enten får alt det negative lov til at tage overhånd, eller også så må du kæmpe med at kaste lys over de mørke sider, apropos fisken. Det er et rigtig godt symbol på fisken her. Penge. At finde en vej til overflodet, så der er altså nogle af jer, der kommer til at komme lidt ekstra til muffen her i november måned. Måske der bliver taget nogle ekstra vagter for at få ekstra penge i kassen, for at der er råd til julegaverne, eller bare lige lidt ekstra. Enhjørningen påkald lykketræf, så der kommer altså til at ske noget positivt og forunderligt her i november måned. Og drømme, tro på dine drømme, og lyt til dine drømme. Skriv eventuelt dit drømme ned, for de prøver i den grad at kommunikere med dig her i november måned. Venskaber med dyr, kæmp for alle dyr, så for nogen handler det simpelthen om en særlig kamp, om at beskytte dyr og passe på et dyr. Det kan også være et dyr, måske at de dyr skal en tur til dyrlægen, at det er den måde, du gør en god gerning, eller at det kan være et dyr i skoven, der er kommet til skade, som du sørger for at hjælpe på ret fod igen. Kortet kan tydes på mange forskellige måder. Mærk efter, om det giver mening for dig. Dragen, opdag dit mod, så du får virkelig afprøvet nogle nye sider af dig selv og finder ud af, hvor modig du er. Og det giver ligesom den her dominoeffekt, så der kommer til at ske en masse nyt i dit liv her i november måned. Guldsmeden, lev livet fuldt ud. Så spred dine vinger og flyv mod det positive og se, hvad fremtiden bringer, fordi der er så meget glæde til dig. Det sidste kort, jeg har til dig i denne omgang, det er hvilken krystal, du kan styrke dig på her i november måned. Og du har fået en malakit fremgang. Der sker et positivt skifte i strømmen af guddommelig støtte. Ja, kære skytte, det var, hvad jeg havde til dig i denne omgang. Tusind tak, fordi du deler, liker og kommenterer min opslag. Jeg bliver så glad for hver eneste kommentar, og selvom jeg ikke når at få svaret på dem alle sammen, så vil jeg gerne sige tak på forhånd. Smid en besked, hvis du ønsker en læsning. Hold øje med siden, fordi jeg har årsdag på... den 1. december, hvis ellers jeg kunne snakke. Den 1. december har jeg årsdag her på Facebook, og måske der bliver plads til en lille konkurrence, eller jeg trækker nogle ekstra kort på en live-udsendelse. Ingen ved det, alle snakker om det, men hold øje, fordi du bliver i hvert fald ikke snydt, hvis du kigger med. Vi ses igen i december måned. Ha' det godt. Hej!